Harry Potter og den mystiske skov i Silkeborg. En dag i det tidlige efterår modtog Harry et brev fra en gammel bekendt, som han havde mødt i Danmark for mange år siden. Brevet var fra en troldmand ved navn Valdemar, der boede i Silkeborg, og det var skrevet med en uro, der fik Harry til straks at pakke sin tryllestav og rejse mod Danmark. Silkeborg lå i hjertet af Danmark, omgivet af de smukkeste søer og skove. Da Harry ankom, blev han mødt af Valdemar i en lille hytte dybt inde i skoven. Valdemar havde et langt, hvidt skæg og gik altid med en grøn kappe, der næsten fik ham til at forsvinde ind i skovens løv. Valdemar smilede ved synet af Harry, men hans øjne var fyldt med bekymring. Harry, der er noget galt i skovene her. Noget, som selv vi troldmænd ikke helt forstår. Valdemar begyndte at tale igen. Folk taler om mærkelige lys, der bevæger sig mellem træerne om natten, og flere har hørt sære stemmer, som lokker dem dybere ind i skoven. Harry så sig omkring. Skoven virkede ganske rolig nu, men han havde lært, at magi havde mange måder at skjule sig på. Han kunne mærke, at noget føltes anderledes her, som om skoven holdt vejret og ventede på, at noget skulle ske. Der var en uro i luften, som han ikke kunne ignorere. Sammen gik de længere ind i skoven, og snart nåede de til en løsning. Her stod et gammelt egetræ, langt større end nogen af de andre træer. Rødderne var snoede og tykke som reb, og der var et underligt lys i barken. Pludselig, uden varsel, hørte de en stemme. Kom nærmere, Harry Potter. Jeg har ventet på dig. Harry og Valdemar kiggede på hinanden. Det er den stemme, som folk taler om, hviskede Valdemar. Vi må finde ud af, hvem eller hvad, der står bag. Harry trak sin tryllestav og gik langsomt mod træet. Som han nærmede sig, der kunne han se, at noget bevægede sig inde mellem rødderne. Pludselig sprang et lille væsen frem. En trold, men ikke som dem Harry kendte fra Hogwarts. Denne trold var lille, næsten nuttet, med et skælmsk smil og lysende grønne øjne. Den havde en lille hue på hovedet og en jakke lavet af blade, som gjorde den næsten usynlig i skovens omgivelser. Jeg hedder Skovlille, sagde trolden med en munter stemme. Jeg har blot haft lidt sjov med at lokke folk, men det var aldrig for at gøre skade. Jeg kan godt lide at lege, men jeg forstår nu, at jeg har skræmt mange. Valdemar lå lettet, mens Harry også ikke kunne lade være med at smile. Skovlille, du har skræmt hele byen, sagde Valdemar. Du skal være forsigtig med, hvordan du bruger din magi. Skovlille nikkede undskyldende. Jeg ville bare have nogen at lege med. Det bliver så kedeligt her i skoven, når ingen tør komme ind. Jeg plejede at lege med ejerne og fuglene, men de er ikke så gode til at fortælle historier som mennesker. Harry tænkte hurtigt. Hvad hvis vi kunne få nogle af børnene fra byen til at besøge dig? Men kun hvis du lover ikke at bruge din magi til at skræmme dem. Måske kan vi arrangere skovvandringer og fortællinger her i lysningen. Du kunne vise dem dine tricks, men kun de sjove og venlige af dem. Trolden lyste op. Det vil jeg elske, råbte Skovlille og klappede hænderne sammen. Jeg lover ikke at skræmme nogen mere. Jeg vil vise dem, hvordan man kan tale med træerne og høre deres hemmeligheder. Skoven har så mange historier at fortælle, og jeg vil dele dem med alle, der vil lytte. Valdemar smilede til Harry. Du har gjort det igen, Harry. En løsning, der hjælper alle. Harry kunne mærke varmen fra Valdemars ord, og han følte sig stolt over at have fundet en måde at bringe mennesker og magi sammen på. De gik tilbage til Valdemars hytte, og i de følgende dage arrangerede de en stor skovtur for byens børn, hvor Skovlille fik lov at vise sine tricks, men kun de sjove af dem. Børnene elskede det, og snart blev Skovlille kendt som skovens venlige vogter, i stedet for den mystiske stemme, der skræmte folk. Børnene lå, mens Skovlille lavede små magiske kunststykker, fik blomster til at danse, lod ejeren køre kapløb op ad træerne og fortalte historier om skovens hemmeligheder. Harry nød de sidste dage i Silkeborg, hvor han besøgte de smukke søer, mødte flere af Valdemars magiske venner, og endda fik lov til at sejle i kano på Gudenåen, mens han lyttede til gamle danske folkesagn. Han lærte om den gamle nøk, som boede i søerne og vogtede over vandet, og om troldene i bakkerne, der gemte på skattekister fulde af hemmeligheder. En aften sad Harry og Valdemar ved bålet uden for hytten, og Valdemar begyndte at fortælle om den danske natur og dens magiske væsener. Harry lyttede fascineret til historierne om ellefolk, der dansede i måneskinnet, og om de små nisser, der hjalp bønderne med deres arbejde, hvis de altså blev behandlet godt. Valdemar pegede op mod stjernerne,
og Harry kunne se, hvordan skovens magi var forbundet med universets store mysterier. Det var en følelse af samhørighed, som han sjældent havde oplevet før. Inden han rejste videre, så Harry tilbage på Silkeborg skov og tænkte på, hvor magisk Danmark var. Det var et lille land, ja, men fyldt med stor mystik og eventyr, hvis bare man var villig til at se nærmere efter. Han vidste, at han ville komme tilbage en dag. Der var stadig så meget at opdage, så mange hemmeligheder at udforske, og han glædede sig til næste gang, han kunne tage del i Danmarks magiske verden.